Metalvos højteknologiske boldsvejser er udstyret med to hoveder og har fuldautomatiseret feeder, der håndterer flere typer stag, længder og dimensioner i en og samme opstilling. Da maskinen kører fuldautomatisk og er CNC-styret, indlæses programmet frem til maskinen, og en reproduktion kan øjeblikkeligt startes uden yderligere indstillinger. Enhver produktion kan enkelt og hurtigt opstilles. Maskinens egenskaber giver en optimal vedhæftning og præcision, så en deformation på forsiden undgås, selv på tynde aluminiumsforplader.